God aften og velkommen til en specialudsendelse omkring salget af de dansk vestindiske øer. USA er her til aften kommet med et transferbud på de dansk vestindiske øer. Efter flere ugers forhandlinger med både USA og Tyskland, er USA nu kommet med et transferbud, som Danmark ikke kan modstå. Overgangssummen er endnu ukendt, men menes at være på flere millioner dollars. På grund af uenighed omkring salget har man valgt at udstede en folkeafstemning for at give danskerne indflydelse. Velkommen til Ø-rådet. I kan ikke stemme blankt. I kan ikke stemme på jer selv, og i tilfælde af stemmelighed er det skæbnen, der afgør udfaldet. USA. Danmark. USA. Det var altså USA, der fik øerne. Vi har lavet et interview med en dansk amerikaner for at høre hans mening. Jeg sidder her med John Diarrhea, som er dansk amerikaner. Og John, hvordan har du det med, at øerne er gået til USA? Jeg synes, at det er en helt utrolig handel. Det viser, at Danmark er i fremgang, at vi laver en transatlantic handel med et land, der er så stort, og Danmark er så lille et land. Og vi har været i krise, og vi har haft det svært, men det her det er utrolig stort for et lille land som Danmark. Og hvordan har du det så med overgangssummen, som USA har tilbudt? Jeg synes, at overgangssummen den er lige, jeg tror lige at skille bukserne. Det var alt for aftens nyhedsindslag på gensyn næste uge, hvor vi snakker med Robert, som har spist en hel hval.